Science fiction og fantasy har en særlig tiltrækningskraft for mange, og det kan være af forskellige grunde, men det fremmede miljø er nok en af de største grunde. I fantasy og science fiction, der bliver man transporteret til en helt anden verden, en fremmed verden, som er de bedste af de her verdener, er lige så interessant, kompleks og detaljerig som vores egen, som er skabt af flere milliarder af mennesker, tusindvis af lande, sprog, samfund, flere tusind års historier om erobringer, krige, konflikter, kunstneriske perioder, teknologiske landvindinger, religioner og så videre og så videre. Mindre kan selvfølgelig også godt gøre det i fiktionens verden, og i dag der skal vi snakke om, hvordan man skaber eller bygger sådan en verden. Vi skal nemlig snakke om world building. Velkommen til Skrivefidusen. Jeg hedder Nicolaj Johansen, og i dag der skal vi som sagt snakke om worldbuilding. Der findes to slags fremgangsmåder, kan man sige, inden for det her emne. Den ene gruppe starter et hver plot, en hver skriveproces med historien, og den anden starter med verdenen. Jeg tilhører den første gruppe, og jeg mener, at verdenen altid må opstå på baggrund af historien af en konflikt, og det er også det, jeg som regel tager udgangspunkt i. Men derfor skal vi alligevel kigge på, hvordan man skaber en verden. Men fordi jeg tilhører den gruppe, så mener jeg også, at det første skridt altid er at kigge på, hvilket konfliktpotentiale du har, hvilken basal idé, kan man sige, har du til den historie, du gerne vil skrive. Hvem er din hovedperson? Er det et menneske i konflikt med samfundet, med et andet menneske, med naturen, med guddommelige kræfter, eller i konflikt med sig selv? Eller ja, hvad er det for en type person, hvad er det for en type konflikt, vi har med at gøre? Og når du har et billede af det, så har du som regel også ganske naturligt et billede af, hvilken verden den her konflikt den udspiller sig i. Og hvis du har et billede af den her verden, jamen, så kan du begynde at stille dig selv nogle af de spørgsmål, som jeg vil gøre i det følgende. Nummer 1. Geografi. Du behøver ikke tegne et kort over dit land for at få et overblik over det, men du kan spørge dig selv om klimaet, for eksempel. Er det tempereret? Er det tropisk? Er det arktisk? Er landet fladt? Er det bakkerigt? Er det bjergrigt? Hvad er der af søer, floder, ørkener, skove? Alle de her ting, de kommer til at lægge fundamentet for de fysiske omgivelser og udfoldelsesmuligheder, som din historie den har. Nummer 2. Det handler om befolkningen. Og det kan være meget varieret i fantasy og science fiction, hvad enten det er mennesker eller rumvæsener eller elver, om der overhovedet er forskellige racer. Det behøver der ikke nødvendigvis at være, men det er der ofte. Så der kan man spørge sig selv, jamen, hvordan forholder for eksempel mennesker og elver sig til hinanden? Er det et klasseopdelt samfund? Lever de sammen, eller lever de hver for sig i byer og samfund? Og hvad er der karakteristisk for de forskellige racer? Og der kan man også godt prøve at være lidt original og ikke bare kopiere Tolkien og den klassiske fantasy. Man prøver at skabe sin egen originale verden. Tredje punkt, det handler om samfund og politik. Det er et spørgsmål som, altså, hvor stort er dit univers overhovedet? Er det mange forskellige lande eller planeter? Eller er det bare et enkelt landsbysamfund? Uanset hvad, så hjælper det altid at have styr på det politiske system, for eksempel. Findes der en enehersker, eller er demokrati, er samfundet lovløst, eller har de helt andre love og helt andre straffe, end dem vi kender? Er der politiske partier? Hvad står de for? Hvordan bliver man medlem? Hvordan fungerer det hele? Alt den slags. Næste punkt, det handler om teknologi. Hvad er det teknologiske niveau i den her verden? Snakker vi tidsrejser, laserpistoler, kanoner, dampteknologi, motorkøretøjer, heste, bue, pil, skydevåben, hvor ligger vi henne på skalaen, op eller ned? Fordi det teknologiske niveau har rigtig meget at sige om, hvilke muligheder du har i din historie. Næste punkt, det er magi, som heller ikke er givet, men ofte forekommer i fantasy. Er der magi i din historie? Hvem har besidder de her magiske kræfter? Kan de læres, eller er de medfødte og givet af guderne, eller af naturen, eller hvem? Er det kun en særlig race, der kan udøve magi? Er det tilladt, eller er det forbudt? Hvor kraftig er magien? Kan den kun bruges til dagligdags ting, eller kan den også bruges til at læse andres tanker, manipulere med dem? Kan den bruges til at dræbe? Kan den ændre
hele verdenskab, naturkatastrofer og lignende. Den slags ting skal man gerne have styr på. Det sidste punkt, jeg vil snakke om, det handler om fortiden. Hvad er det her for et land? Hvad er folkets historie? Har folket altid boet her, eller kommer de et andet sted fra? Hvordan er regeringen blevet etableret, hvis den findes overhovedet? Har der været krige eller andre betydningsfulde begivenheder? Og jeg siger selvfølgelig ikke, at du skal have svar på alle de her spørgsmål på rede hånd, men hvis du er lidt usikker i startfasen af dit skriveri, eller hvis du ikke helt ved, hvor du skal begynde, så er sådan en liste som den her et godt udgangspunkt for at skabe en sammenhængende og troværdig verden. Og derfor er skrivefidusen også i den her uge at gennemgå den liste, som jeg lige har gjort, og bare skrive en sætning eller et afsnit om hver af de her punkter for din egen fantasyverden. Og det drejer sig altså igen om geografi, befolkning, politik og samfund, teknologi, magi og fortid. Og hvis du har dem, så er du rigtig godt på vej til at udfylde din historie med detaljer om den her verden. Men detaljerne, de kommer først i næste uge. Så indtil da må du have god skrivelyst, og vi ses. Hej.